Husk at like alle mine filmer på YouTube. Jeg vil blive rigtig glad. Og tillykke. Det er bedre end tillykke. Det er speeddating, ikke? 25 kvinder, altså 25 singler. Hvordan synes du, jeg skal starte? Er det sådan en klassisk? Ja. Jeg hedder Andreas. Nils? Eller er det bare mere... Nå, hvad så? Andreas. På helt navnskilt. Og så krydser man jo bare, ikke? Prøv lige at lukke øjnene. Åben. Luk. Åben. Tinas tørklæde. Det er nu lækkert, det er ja, mand. Ja, kører forsigtigt. Ja. Havde de faktisk... Jeg synes, at du skal sige dem til lykke. Okay, så man giver også gå direkte til der, hvor hun dør. Ja. Det er en god idé. Der er fodbold. Skal du videre, eller hvad? Jo. Jeg skal have en god plads. Mm. Der er ikke nogen gang, hvor vi gør noget. Du er knivskab. Er det? Det er